Mega App version 2 er et attraktivt track and trace system til sporing og styring af din virksomheds ejendele, nationalt eller internationalt. Dine medarbejdere kan nu scanne sikkerhedsplumper med deres smartphones, systemet registrerer tid, dato, foto og geografiske koordinater på scanningen. Mega App er designet af brancheeksperter for at være hurtig og brugervenlig program. Intet dyrt udstyr, bare download og vedligehold. Der er to komponenter til MegaApp-systemet, administrator-webportalen og brugerens mobil-app. Opsætning af MegaApp. Først modtager administratoren en e-mail-invitation, der inkluderer brugernavn og adgangskode for at logge ind på deres personlige konto på MegaApps hjemmeside. Angiv de administrator-login-oplysninger, som er modtaget i invitations-e-mailen. Hvis administratoren er registreret med flere virksomheder eller afdelinger, vælg den rigtige virksomhed eller afdeling, efter din e-mailadresse er indlæst. Du er nu logget ind på MegaApps webportal som virksomhedens administrator. Klik på profillinket for at ændre din adgangskode eller uploade din virksomheds logo. App-brugerne er medarbejderne i din organisation, som vil scanne din virksomheds sikkerhedsplumper i felten. Du kan administrere brugere, du har tilført via brugermenuen. Naviger til Tilføj brugere og angiv brugerens detaljer for at tilføje en brugerkonto. Brugeren, der bliver tilføjet, modtager en sms på hans eller hendes smartphone, der indeholder login-instruktioner og et link til at downloade og installere MegaApp på mobiltelefonen. Vælg den relevante smartphone-platform, Android eller iOS, for at downloade den respektive mobil-app. Log ind med de login-oplysninger, der er modtaget i sms-beskeden. Hvis brugeren er registreret med flere selskaber eller afdelinger i virksomheden, vil de have mulighed for at vælge, hvem de arbejder for i dette tilfælde. For at scanne en sikkerhedsplumpe, tryk på scan-knappen og peg på stregkoden på din Mega Fortress sikkerhedsplumpe. Når scanningen er færdig, angiv eventuelle nødvendige oplysninger og tryk på knappen Næste. Hvis stregkoden ikke vil scanne eller der ikke er en stregkode at scanne, har brugeren nu mulighed for at trykke på den røde knap på Problemer med at scanne, klik her, og køre processen manuelt ved at bruge appens kamera. I dette tilfælde vil et primært nummer stadig skulle tilføjes. Når en scanning eller foto er lavet, bliver detaljerne automatisk gemt og sendt til virksomhedens administration. Dette vil inkludere tid og dato, adressen og geografiske koordinater af det sted, hvor scanningen blev udført, og derudover eventuelle bemærkninger og ekstra billeder, brugeren har taget. Når den første scanning er lavet eller et foto er taget, tryk på Næste for at fortsætte. Nu har brugeren mulighed for at trykke på Send-knappen i øverste højre hjørne for at sende scanningen som en endelig afsluttet scanning. Hvis det ikke er den endelige scanning, har brugeren nu to muligheder. 1. Tilføj næste scanning. 2. Tilføj fotos. Disse to muligheder tillader brugeren at indlæse yderligere scanninger eller tage flere fotos til at indlæse under den oprindelige primære scanning. Når en bruger afslutter scanningen i et område, der ikke har mobil- eller internetdækning, vil scanningen blive gemt lokalt og afvente, at der igen opnås forbindelse. Når scanningerne er sendt, modtager administratoren øjeblikkeligt en e-mail med scanningsdetaljerne, herunder links og eventuelle fotos, der er taget. Tilbage til opsætningen af administratoren. Inde i MegaApp webportalen har administratoren en bred vifte af muligheder for bedre at kunne styre virksomhedens sikkerhedsplumper, især at kunne tilføje mistede sikkerhedsplumper. Denne funktion gør det muligt for administratoren at tilføje en sikkerhedsplumpe, der er blevet meldt savnet, og hvis den senere hen bliver scannet, vil en advarselsmeddelelse blive sendt. MegaApp er et gennemtestet global track and trace app til rådighed udelukkende for Mega Fortress udvalgte kunder. E-mail os på support@megaappglobal.com eller kontakt dit lokale Mega Fortress kontor for yderligere rådgivning om MegaApp og sikkerhedsplumper.